I arkivet har vi fundet et lysbilledeforedrag om epilepsi fra 1972 af overlæge Erik Kørby. Ved hjælp af hans lysbilleder og teksten i materialehæftet har vi bragt hans gamle foredrag til live. Syge mennesker er ofte anderledes end andre, fordi de ikke kan gøre det samme som de raske. Hvis man for eksempel har brækket benet, kan man ikke spille fodbold eller danse mange uger efter. Har man hjernerystelse, skal man ligge stille et stykke tid. Der er ikke noget så kedeligt, som at ligge i seng. De fleste med epilepsi er raske det meste af tiden. De er kun syge en gang imellem, i korte øjeblikke eller højst nogle timer ad gangen. De har anfald, epileptiske anfald, der sædvanligvis kun varer et kort stykke tid. Det meste af tiden er de raske eller næsten helt raske, og kan derfor stort set gøre det samme som andre. Men under selve anfaldet er de helt anderledes. Der er for eksempel krampeanfaldene. Krampen kan begynde med, at den syge skriger og falder bevidstløst om. Samtidig kommer der voldsomme rykninger eller vridninger i hele kroppen. Der er tit frode af munden, og huden bliver blå, fordi vejrtrækningen er uregelmæssig, så blodet ikke får tilstrækkeligt ind fra lungerne. Det ser uhyggeligt ud. Er man ikke forberedt på, at sådan noget kan hænde, er det klart, at man bliver forskrækket. I virkeligheden uden grund, for anfaldet er ufarligt, og den, der har anfaldet, mærker ikke noget. Det tager nogle minutter, før anfaldet er helt forbi, og patienten er vågen igen. Krampeanfald kan komme på alle tider af døgnet, men sjældent mere end en enkelt gang om måneden. De færreste oplever nogensinde at overvære et anfald. Ved en anden slags anfald, man kalder den store absencer, er patienten uklar og brøvlet i nogle minutter. Hun ved ikke, hvad hun foretager sig. Måske siger hun noget dumt, eller sidder og piller ved sit tøj, tager efter sidemandens bog, eller måske rejser hun sig og går hen efter et eller andet. De fleste er dog ret stille. De laver grimasser, mumler eller famler lidt. I løbet af nogle minutter er absencen over. Mange gange ved patienten ikke, at der har været et anfald. Anfald kan komme flere gange på en dag. Indimellem kan der være pauser på en uge eller mere. En tredje slags anfald er de såkaldte små absencer eller børneabsencer. Barnet sidder stille i 10-20 sekunder, blinker med øjnene, er bevidstløs eller væk, ligesom ved andre anfald, og hører ikke, hvad der foregår. Disse små anfald kommer mange gange om dagen. Der er mange andre typer anfald, og den samme patient kan have flere slags. Det er vigtigt at være klar over, at patienten under en del anfald, særligt ved absencerne, kan foretage sig noget helt unormalt eller ligefrem fjollet, f.eks. tømme askebærene ned i skrivemaskinen. Kammerater, læger eller arbejdsledere misforstår ofte situationen til skade for patienten, der bagefter føler sig meget flov. Flovhed eller skam er oftest det største problem i forbindelse med anfald. Hvad skal man gøre, når man overværer et anfald? Som hovedregel, så lidt som muligt. Det må dog rette sig efter, hvad slags anfald det drejer sig om. Især ved krampeanfald kan det være nødvendigt, at der er nogen, der hjælper. Helst kun en enkelt. Det gælder først om, at patienten ikke kommer til skade. Man skal ikke søge at hindre krampen. Det kan man ikke. Man skal prøve at afværge bevægelser, der kan volde skade. Især i begyndelsen af krampeanfaldet kan patienten risikere at bide sig i læben eller tungen. Hvis man kommer hurtigt til, kan det afværges ved forsigtigt at skubbe noget blødt, en læderring eller et slips ind mellem tænderne. Men man må ikke bruge nøgler eller andre hårde genstande, ikke blyanter og ting, der kan splintre. Man kan nemlig risikere at brække tænder eller såre læber og mundhule med træsplinter. Det er bedst at lægge patienten i den såkaldte NATO-stilling, som ses i billedet. Frode eller opkast kan komme ned i luftrøret. Derfor lægger man patienten på siden, så spyt og frode kan sive ud af mundvigen. Efter anfaldet må patienten have lejlighed til at komme til sig selv. Måske hvile sig lidt. Han vil ofte være fortumlet, og man skal passe på med at forstyrre eller irritere ham. Hvis han hurtigt vågner op, er der ikke grund til at kalde hverken læge eller ambulance til. Kun hvis det ene anfald afløses af det andet, er der fare på færde. Et enkelt anfald er i sig selv ufarligt. Uanset hvad slags anfald det drejer sig om, er det vigtigt, at de, der overværer det, ikke lader sig ophidse
En enkelt hjælper er nok. Når anfaldet er overstået, vil folk hurtigst muligt falde til ro. Der er ikke grund til at vise særlig medfølelse eller hensyn. Den daglige rytme må hurtigst muligt fortsætte. Det er patienten også selv bedst hjælp med. Enkelte kan mærke et anfald trække op mange minutter eller flere timer inden. For eksempel ved små ryg i kroppen. Som regel er varslet kortvarigt. Nogen når at sætte sig ned, stande til en maskine. I enkelte tilfælde, hvis varslet var tilstrækkeligt længe, kan man nå at lægge sig ned. Det er nødvendigt at vide lidt om, hvordan anfaldene viser sig hos den enkelte, hvis man skal undgå, at anfaldet bliver til skade for patienten. De ret få, der plejer at falde brat om uden varsel, må naturligvis være forsigtige med, hvad de laver. De fleste kan dog tillade sig stort set det samme som andre. Ved svømning og badning må andre holde øje med dem. Det gælder jo at alle, der bader. Men når det drejer sig om epileptikere, er det særlig vigtigt. Sankt Hansblus eller et lejrbål kan også være farlige. Det bør man være opmærksom på, når man er sammen med en kammerat, der har epilepsi. Der er enkelte situationer, der kan fremkalde anfald hos patienter. For eksempel flimrende sollys, men et tv-apparat, der er i uorden, kan også fremkalde anfald ved sine kraftige lysblink. Hvis en person med tilbøjelighed til anfald sidder stille uden at lave noget særligt, kan der være risiko for anfald. Når man optager noget, der holder tankerne fanget, er risikoen mindre. Derfor sker der meget sjældent noget i trafikken, som følger epilepsi. I trafikken er man nødt til at være opmærksom. Forudsætningen for, at man kan leve et så normalt liv som muligt, er dog, at medicinen tages. Mennesker med epilepsi skal som regel til tabletter flere gange om dagen. Det samme problem har f.eks. sukkersyge patienter. Mange generer sig ved tanken om, at andre skal få at vide, at de tager tabletter. Det betyder, at de lidt glemmer at tage tabletterne. Og i den situation risikerer man ikke blot et enkelt anfald, men en serie anfald, som kan være farlige. Hvis man derimod ikke behøver at skjule, at man er nødt til at tage tabletter, er det langt nemmere at passe i medicin. Når tabletterne bliver taget, kan de fleste stort set undgå at få anfald. Med moderne hjælpemidler kan man i dag få meget at vide om hjernen hos de raske og de syge. Den elektriske hjerneundersøgelse er uden ubehag. Man sætter små elektroder i hårbunden og leder de elektriske svingninger, som hjernen altid udsender, til EEG-apparatet. Det forstærker hjernesvingningerne cirka 1 million gange. Resultatet aftegnes på papir. Hos den epilepsilidende kan der ses forandringer af hjernekurven, f.eks. store elektriske udsving, som er markeret med pile på kurvebilledet over patienten. Når de epilepsilidende ikke har anfald, er de næsten altid som andre. Måske bliver de lettere trætte end kammeraterne, eller lettere irriterede eller sure. Andre taler og tænker lidt langsommere, eller er lidt klodsede og ikke så fikse til gymnastik og dans. De forskellige nervøse forstyrrelser hænger blandt andet sammen med, at nogle hjerneceller er syge, men også ængstelse og skuffelse, som mange epilepsilidende møder, er med til at gøre dem nervøse. Desuden kan medicinen for eksempel bevirke, at tandkødet hæver op. Der er også andre ting af skønhedsmæssig art, der generer, for eksempel tilbøjelighed til bumser i huden. Det er der mange andre, der har, men de irriterer måske især den epilepsilidende. Over 0,5% af Danmarks befolkning lider af epilepsi. Det vil sige omkring 30.000 mennesker, eller omtrent så mange, som der bor i Frederikshavn. Epilepsi er en almindelig sygdom. 5% af alle børn har haft et eller flere anfald, f.eks. i forbindelse med feber. Og alle mennesker kan få et krampeanfald under uheldige omstændigheder. Men kun hvis anfaldene kommer uden særlig grund, taler man om epilepsi. De fleste mennesker med epilepsi klarer sig godt i skoler og på arbejdsplads. De kan uddanne sig. Kun ganske enkelte fag er udelukket for dem, f.eks. inden for luftfart og militær. Bortset fra disse enkelte områder, kan de arbejde og stifte hjem og få børn som andre. Mange vil også kunne få kørekort. Vi ved, at man med epilepsi kan leve en naturlig tilværelse. Man skal blot lære at stole på sig selv, og kammeraterne skal ikke genere sig eller anse epilepsi for noget særligt interessant. Vi kan alle blive trætte og sure, nogen lettere end andre, men det gælder vist for os alle,
at jo mindre vi gør ud af den slags problemer, jo nemmere er de at klare. Epilepsilidende, især de yngre, siger ofte, at det, der generer dem mest, er, at forældre, familie eller kammerater bliver kede af, at de har fået af i det anfald. Selve anfaldet generer ikke dem selv ret meget. Det er andre menneskers reaktion og forbud, der irriterer mest.